Hej alle sammen, det er onsdag i dag, og jeg skal til Midtjysk e-sport. Jeg har glædet mig sindssygt meget til at tage det her til det her LAN her, og jeg har hørt en masse gode ting om det. Det skulle være virkelig fedt. Der kommer over 300 mennesker også, og en masse andre YouTubere. Planen er nu, at nu skal vi til at pakke her, og jeg skal køre til Grindsted, mødes med Ninja, der kommer Stoffer, og så kører vi sammen op til LAN'et. Der er sådan, det er galten, så der er 2 timers kørsel her fra dejlige Vestjylland. Ja, vi skal langt væk hjemmefra. Jeg glæder mig i hvert fald helt vildt meget til at lige mødes med de andre gutter her og lige få en cola eller et eller andet. Så kører vi. Så kører vi sgu, og så skal vi til landet. Det er i dag, det sker. Så er vi klar. Vi skal køre lige nu faktisk hjem til Ninja. Bare chill lige der lidt. Stoffer, han er allerede kørt, så vi får se, om det er mig eller Stoffer, der kommer først. Jeg har ikke tænkt mig at race hele vejen i hvert fald, men det bliver fucking hyggeligt. Bilen er pakket. Den er propfyldt. Bilen er propfyldt, og det der er lidt træls ved at have en lidt lille bil, fordi at du kan ikke rigtig... Der er ikke rigtig plads til andre. Jeg har prøvet at køre med Stoffer til et land, hvor både hans ting og mine ting var i bilen, og vi blev nødt til at køre 2 gange. Anyways, nu skal jeg bare køre. Nu kører vi. We're gonna go. Let's fucking go. Så er bilen parkeret, og nu går vi hen til Andreas. Han bor lige her om hjørnet. Så er vi her. That's the Ninja Man. Du har pakket? Ja. Du er klar? Næsten. Stoffer er ikke kommet endnu. Jesus. We got a drink, man. Hallo? Hallo? Hvem er det? Det er mig. Hvem er dig? Det ved du sgu da godt. Ja, hvad så? Hvad er du ved at være klar, eller hvad? Ja, hvorfor? Det er fordi, vi venter bare på Stoffer. Og når han så kommer, så kører vi fra Grindsted af. Jeg ved ikke, hvad... Det tager en time. En time? Cirka. Time og kvarter. Når han er her, så går der en time, før vi er der. Okay, kan I gå i skrive noget? Hvad? Kan I ikke bare lige skrive noget, altså? Jeg vil godt skrive. Jeg hader det. Timing. Så er vi her. Stoffer, han er her. Og vi er klar til at køre. Vi står lige og nyder en lille sodavand. Og så står den ellers på en times kørsel. Ikke 2 timer, men en time. Jeg tror det var 2 timer. Men spændende. Har I noget spændende at sige? Cola er gal. Eller sodavand er gal i halsen. Hvor lang tid har vi kørt? Kørt i 20 minutter. 20 minutter. Og GPS'en den fejler. Altså hvis du giver mig adressen, så kan jeg sætte den på min. Men jeg tror faktisk, altså, min viser ikke, man kører på marken. Det er i hvert fald helt sikkert. Kan man køre forbi en McD uden at tage ind og lige få en cheeseburger? Svaret er nej. Han er helt til. Han er bare sådan, vi skal køre stærkt, vi skal køre stærkt. Nej, det skal vi ikke. Jamen vi kører lige om lidt. Lige om lidt. Hvad? Det er jo roligt nu. Jeg spørger, du ikke får en hjerneblødning eller sådan noget. Jo. Spurgte du Molle om det? Ja, hej Raptor. Hej. Farvel. Så går du bare. Jeg vlogger kameraet med. Okay, bro. Jeg vil ikke tage mig om. Vi er ved Midtjysk e-sport nu. Folk begynder at kigge allerede. Folk ved, hvem jeg er. Og folk ved, hvem han er. Hvad ham der. Så det bliver fucking fucking chill, det her. Det skal vlogges, Raptor. Det skal vlogges. Det skal vlogges. Raptor, det skal vlogges. Raptor, det skal vlogges. Raptor, det skal vlogges. Du var der ikke sidste weekend. Det skal vlogges, det her. Det skal vlogges. Raptor, det skal vlogges. Ja.
Ja, nu har jeg fået kameraet, Raph, så bliver jeg nødt til at vlogge det. Nu er vi kommet ind til Midtjysk E-sport, og vi har simpelthen fået et telt at sidde i. Det er fucking blæret. Og her sidder både YouTuber, streamer og crew. Og herude, derude et eller andet sted, der sidder der 330 mennesker til det land her. Så det bliver fedt. Planen er nu, at nu skal vi lige have sat the gear op, og så så er der LAN. Hvad synes du om det indtil videre? Fedt. Det er fedt. Into the heat of the night, yeah, alright, dude.